station den 1. oktober 2019. Der kører klokken 6.07, kører linje 22 mod Husum Torv. Klokken 6.22 kører linje 132 mod Timbjerg Gavhusvej. Klokken 6.23 kører linje 132 mod Valby Station. Klokken 6.29 kører linje 132 mod Frihedens Station. Klokken 6.36 kører linje 22 mod Glostrup Station, Brøndby Vester. Klokken 6.38 kører linje 132 mod Frihedens Station videre Strandby Park. Klokken 7.04 kører linje 132 mod Rødovre Centrum. Klokken 00.12 kører linje 22 mod Brøndby Øster Station.